Jeg skyndte mig så hurtigt og så meget på så kort tid, at jeg bilder mig selv ind, at muskel ikke har fundet over hele det, derfor at alt sammen bliver løbet hernede. Altså, det hele ligger nede i min underarm. Og lige så hårdt som den, ikke? Jeg hedder Kenneth. Jeg er 32 år. Jeg bor sammen med min kæreste Linette og vores tre børn. Jeg tog paraffinolie for 11 år siden. Skønhedsidealer kommer i mange former og størrelser, og nogle mennesker de går langt for at få præcis den krop, de drømmer om. Faktisk så langt, at det har konsekvenser for resten af deres liv. De seneste 20 år er der mænd, der har sprøjtet flydende olie gennem huden og ind i musklerne for at se større, bredere og stærkere ud. Olien hedder paraffinolie, og problemet er, at når først den er i kroppen, så bliver den der for altid. Det kan ende med knuder, nyresten og i værste tilfælde have dødelige konsekvenser. Paraffinolie er en tykflydende væske, der kan købes i håndkøb på apoteket. Det bruges til alt fra træbehandling til varmeapparater og afføringsmiddel, men det er altså på ingen måde lavet til at blive sprøjtet i musklerne. Jeg havde ingen selvværd, jeg havde ingen selvtillid. Tro på mig selv havde jeg heller ikke. Altså, jeg startede mit, da jeg var helt lille, der var jeg kraftig dreng, ikke? Der har sgu aldrig været helt tro på noget som helst indeni. Jeg snakkede jo med den her person, jeg havde mødt. Så spurgte jeg, hvad jeg blev hooked på, men han så, jeg kunne godt høre på, hvordan de andre snakkede omkring ham, og kæft, han var stor. Og så snakkede jeg med ham og så sagde, prøv at du kører ned på apoteket. Så kører du sådan 1 liters paraffinolie, og så kører du nogle store pumper og nogle kanyler. Og han havde selv den der fugbestol der. Det er lidt underligt at gå ind og købe, men og kan vide, hvad de tænker om mig, men fuck det, man. Jeg skulle være stor, ikke? Kørte op til ham. Jeg siger, jeg har det her, man. Jeg har det nu. Lagde paraffinolien på radiatoren i en halv times tid der, så den blev varm, så den var mere med at gøre det, ikke? Og der kan jeg godt, altså, det tager jeg sgu alligevel lidt i mig, hvor jeg tænker, det kommer til at gøre næste her. Laver den der og skyder mig første gang ind i bicepsen og pumper den der i. Og jeg kan jo selv sidde og se, mens han pumper armen, den vokser, ikke? Og så slukker hele min verden bare og tænker, okay, det ser fedt ud. Min biceps er lige vokset. Sådan her, jeg skal ikke engang røre en finger. Og så kan jeg huske at køre til fest et par dage efter, hvor jeg havde skudt det første gang. Og det der feedback, hvor folk, altså de lød mærke til sådan her. Åh, kæft, man er lidt tror, han begyndte at stramme varmen og alt muligt. Jeg blev helt høj af det. Altså, det var ligesom at tage stoffer. Over en periode på 4-6 måneder, jeg tror, jeg har skudt et sted mellem 3 og 5 liter. Jeg ser mig selv som værende en glad, smilende dreng, inden det skete. Og efter det skete, så er det ikke været andet end en stor, skal man sige, det har været en stor nøgen. Efter de der 4-5-6 måneder, der vågner jeg. Gået på toilettet. Ude tøj på, kigger ind i spejlet og tænker. Og der går noget op for mig. At min arm og underarm er jo kæmpestore. Det er helt vildt. Der er noget galt. Paraffinolie bliver ifølge læger ofte brugt de her steder. Når det sprøjtes ind, så ligger olien sig som en sø inde i musklen. Hvis du sprøjter 10 ml ind, så bliver musklen også 10 ml større. Man bliver ikke stærkere af det. Det er kun udseendet, det gør en forskel for. De første måneder kan det måske godt se ud, som om man har tilbragt mange timer i et fitnesscenter. Men så begynder konsekvenserne at komme frem. Hvis man skal sige, hvad jeg fejler, så har jeg nedsat nyrefunktion. De virker 50% nu. Nyresten, kronisk, fået det resten af mit liv. Jeg pisser nyresten ud hver dag. Pisser blod hver dag. Spiser medicin hver dag. Mejeriprodukter må jeg ikke få. Jeg kan ikke drikke for meget vand fra en vandhæng, for der er for meget kat i. Det kan min nyre ikke tåle. Jeg går med kompressionshjerm normalt på min arm, på min hænder. Det skal jeg gøre dagligt, 24 timer i døgnet, resten af mit liv. Har også fået at vide, at hvis jeg ikke går med de her kompressionshjermer, så har jeg chance for værste fald om 5-8 år at få amputeret min arm. At det olie, jeg har inde i min arm, det bliver kapslet ind af kroppen.
Det kan ikke komme væk, så kroppen bliver ved med at kapsle det, og kapsle det, og kapsle det. Så mine arme, de går faktisk, som de er nu. Derfor så skal jeg på med det her kompagnon. Jeg har højt blodtryk. Også at jeg har migræne. Så meget, så jeg er blind på det ene øje, tit og ofte. Jeg har kronisk lymfedme. Jeg kan ikke tørre solskin. Min hud fra min skulder og ned til mine albuer, de er døde i hovedet. Jeg kan ikke mærke noget. Hvis jeg sidder og nusser noget, så kan jeg ikke mærke det. Jeg er nødt til at trykke hårdt på det, for jeg kan mærke, hvad jeg rører ved. Når olien bliver sprøjtet ind i musklen, så aktiveres kroppens immunsystem, som prøver at fjerne det fremmede, altså paraffinolien, fra kroppen. Ligesom når man får en splint i foden, hvor kroppen selv prøver at komme af med den. Immunsystemet reagerer, som om det er en betændelse, og det skaber smerter, knuder og aktiverer dannelsen af D-vitamin i kroppen. Hos nogen, der gør den her øgede mængde af D-vitamin, at der bliver optaget mere kalk fra tarmen. Og den høje kalkmængde i blodet, den sætter sig så i nyren og kan langsomt ødelægge begge nyrer. Læger mener, at der findes mellem 2.000 og 5.000 mænd i Danmark, der har brugt paraffinolie til at se mere muskuløse ud. Og det er også først for nylig, at lægerne har fundet ud af, hvor alvorlige konsekvenserne rent faktisk er. Der går nemlig mellem 2 og 10 år, før de viser sig. Det har været en lang kamp. Og jeg må ærligt indrømme, at havde jeg ikke mødt Linette, så tvivler jeg stærkt på, at jeg havde siddet her den dag i dag. De har aldrig nogensinde sagt, fuck, hvor vi træt af dine arme, fordi du ikke kan tåle det, vi er træt af det, eller det har aldrig blevet nævnt. Hvor solen skinner, og ungerne er på stranden, det kan vi godt, far bliver bare hjem. Jeg kan dø, altså, på stranden. Det er ikke fedt. Det er ikke sjovt. Jeg har selv bedt om det. Jeg klandrer ikke nogen for det. Hvis den dag kommer, jeg ikke kan løfte mine børn. Det nederlag, det har jeg ikke lyst til at opleve. Jeg håber ikke, det kommer, men jeg har frygtet, at det kommer, det nederlag. Jeg har sagt til Nette mange gange, at jeg vil ikke på noget tidspunkt være en klods og bede på nogen af jer. Overhovedet. Og det kommer heller ikke til at blive. Jeg vil ikke huske som det. Da jeg kom hjem fra min anden operation på Herlev, hvor de har fjernet lige godt et halvt kilo. Altså, jeg kan føle, at jeg har fået et bedre greb i min hold allerede, men jeg har så mange smerter, så det er for tidligt at sige, hvor meget det har hjulpet. Men jeg krydser fingre, og krydser fingre for, at det er gået så godt ved at fjerne alt det, jeg har herover, at vi gør det samme på den anden arm. Så jeg kæmper. En kæmpe kamp.